clickbait. Det er clickbait. Altså, når man ser så flot en fyr til at starte med, så kan man simpelthen ikke lade være. Fem den værste OnlyFans nogensinde, så. Hvorfor må jeg ikke være med? Nej, det skal nok bedste. Hey guys. Jeg tænkte faktisk også, det er vores tur til Prag. Er vi bare til Prag, eller hvad? Hvad så? Hvad skal vi nå? Hvad vi kan gå? Alle forsvinder nu. Finder ud før det venter. Alting står for skud. Så når vi Vi er på vej til Prague, and I'm sitting here with Drake. Yes, it's gonna be crazy. Her har vi Kiwi og Mervin. Hey Mervin, sig hej. Wow. Vanvittigt, mand. Ja, tak. Jo, der er fucking pænt. I kan få den videre her, Ida. Hej. Du har ikke... Hej så. Du videre, Pia. Okay, hej. Kan man godt... Er det ikke noget, man kan vinde? Pia, hun tager det der af. Hun kommer til at korte det der af, Pia. Det hun cutter det der ud, og du bliver klippet af. Pia, vi laver intro. Alle i bussen lige 10 stykker, så jeg kan lave det. Halli. Halli. Kan jeg sætte noget? Wonderful. Hej, Blakke. Hej, Blakke. Vi er lige ramt motorvejen. Kav, hvad glæder du dig allermest til? Jeg glæder mig mest til at skulle i byen. Hvad glæder jeg allermest til på den her tur? Ej, Nej, lad være. Jeg glæder mig meget til det. Altså, lad være. vi glæder os allermest til at være sammen, alle sammen. Nej, ikke det der kedelige lort. Hey. Okay. Vi har lidt at gøre. Altså, Han er lige blevet klippet. jeg synes faktisk, altså det er ikke fake. Hun er Shrek i dag, kan I se det alle sammen? Jeg tror ikke, at MC kommer med læringsplads efter den her dag. Nej, jeg kommer også til at tage takeover igen. Ej, Isabella. Så glæd jer! Hej vloggen! Vi laver Nansal-street rating. Ja, men I skal lige se original. Jeg skal lige se vores studietrøje. Fordi den har MC nok ikke vist endnu. Okay, Hoodie, så står der navn, og så har vi ringen her. Wow, og det er bra! Shout out til Sjøtte og Snor. Ja, så flotte. Jeps, vi glæder os så meget til en god tur. Ja, vil I se vores plateau? Brother. Fucking god. Hej. Vi glæder os til, at vi kommer til Prag. Ja, det var det. Hej. Yay, hey Blacken. Ja, det er okay, Selina spiller vi Among Us. Det der, det er mig. Emergency meeting. Self-report. Okay, crewmate eller imposter? Ja, crewmate. Nåede du at dø? Nu var bare livet. Hvorfor livede du? Jeg er ikke livet. Hvem er det? Vi er to forskellige. Hvem reportede? Det gjorde baby, ja. Fucking dø. Ej, baby. Nico! Self-report! Det var sos! Det var sos! Det var sos! Det var sos! Hvordan kan du sige det? Det var sos! Så det kom deroppe. Jeg skal See, baby, this is perfection. Skål på flexet på kamera! Klokken er nu 2:49, og vi er ankommet. Nej, vi er her i Sverige. Buschaufføren er gået forkert. Og det er noget fucking lort. Kraftedeme, og buschaufføren er gået forkert. Han er gået i stå. Og nu er han gået i seng. 100% strøm fra din AirPods. Kraftedeme, og min AirPods ikke har 0%. Skål, gider ikke holde sin kæft. Ja, det er sgu da hjemme, så der ikke gider holde sin kæft. Men vi er med noget stadie, hvor Bian har lagt sig på gulvet. Nej, det må man ikke. Det er der, vi er nu. Hun er gået mod de sociale normer. Det er
Det er ren overlevelse for nu af. Jeg har været vågen i alt for mange timer. Indtil jeg nu holdt her i 50 minutter. Og vi vil dø. Kraft. Men send hjælp nu. Fuck. Jeg kunne hjælpe. Jeg tysset på en her. Så er vi altså stadig ind på en reste. Hey gang. Vi er altså holdt ind på et lille sted, som jeg faktisk virkelig ikke ved, hvor er. Men altså, vi er i Tjekkiet. Vi er 30 minutter fra terrassen start. Hvor er I cute? Klokken den er 8.27. Vi kører klokken 8 fra Hastingen. 12 timer. 12 timer! 12,5 timer. Der er ret mange bjerge. Ej, og Karo, vi har lige fået en pizza. Fuck, hvor lækkert. Og en cherry cola. Den er fucking dårlig. Ikke køb. Prøv lige at fortælle det mest spændende, der er skov, I snakker om. Fordi da jeg kunne høre, så var det mest spændende din skolegang. Hej, Emse! Are we holding on? Godmorgen derude. Vi har en, der er blevet marginaliseret fra gruppen. Ja, det er jo også dig jo. Nej. Det er også dig. He's out. Han har mistet al hans taletid. Han må ikke snakke. Han har mistet hans mobil på den første tur. Han har mobil på den første tur, nu er det taletid. Ja. Crazy. Hvor helvede det går galt. Jeg skulle afsted kl. 7 til morgen. Det her er det største scam i verdenshistorien. Okay, så status klokken er 25:01, og der skulle være værelse klar klokken 1. Det skulle være værelse klar klokken 1. Klokken 3. Vi er på Billy! Det er seriøst min drøm, det her. Og vi er fucking fra, vi skal være ude for os. Vi skal finde alle de her ting. Ja, bro, det er fucking genius. Finde en maskot. Vi skal skrive en rap. Nacho, dab me up. Hallo, tror jeg, vi kunne få et lift af en tuk-tuk eller sådan et eller andet. Okay, det første vi skulle, det var at finde en maskot, som vi skal med alle vores billeder og videoer, som vi viser. Ja, men den Så vi er på jagt efter en maskot. Den er jo noget. Ja, det er sådan... Hvad tror I, den koster? Vi skal have en Kan en maskot ikke være en tjekkisk øl eller sådan noget? En tjekkisk øl. Hvordan fanden er den blevet til en maskot? Men alt kan den her maskot. Ja, det er det. Skal vi ikke tage min højre stol så? Ej, hvad fuck er det så vil komme op. Bro, tung. Ej, jeg er helt starstruck. Hvad sker der her? Prøv at se alt det, vi skal lave. Vi skal lave stille en kaffe. Okay, sig det. Kan I make kaffe? Cute. Det er en TikTok-dans. Er der så nogen, der er en? Lav en fin hamburger. Det er sådan en, der går på runde. Vi skal lave en rap, find en bil. Det er jo geni, det er. Det er jo geni. Ja, tak. Rød den, trækker den. Så du kommer med den der. Bro, gang. Vores opgave var at finde den billigste kaffe, man kunne på det der papir. Vi står derinde og brøvler. Altså sådan, vi snakker i fucking lang tid sådan, hey, vi køber gerne den her, men bare giv os et eller andet med den billigste bong, bare den billigste bong, jeg har, så vinder vi. Så det er sådan... Altså, vi bare gerne have den gratis, eller hvad? Legit en idiot for at sige, at vi gerne bare vil have den gratis. Kan man godt se det her? Ice Pumpkin Spice Latte, 0 crowns og vundet challenge.
værelser. Vi har fået vores værelser. Hey, badeværelse. Lige et rum for sig selv. Okay, faktisk vildt smart. Og lige herinde. Her. Ja. Skal vi ikke også have filmet? Hej, og velkommen til Sweden. Hvis I går med herinde, så har vi det første dejlige dag, så har vi dansing. Hej. Og hvis vi går herind, så ser vi børneværelset, hvor Freeze og Emse skulle sove med en lækker udsigt. Den her udsigt, gang. Ej, det er jo faktisk virkelig pænt. Wow. Hold op. Vi skal lige flexe os, fordi... Ja, run. Nu har jeg set sådan en budgetværelse. Jeg tænker også, kunne det være ret bedre for sådan en ringspil, det her? Jo. Ja, men altså, har du set deres altan? Det klipper vi lige. Kan vi ikke få det obligatoriske billede i vindueskarmen? Jo. Køligt. Ja, det her det er Schütte, Søs og Therese. Søs? Kan vi godt lige tage den om? Nej. Kæmpe content. Den ruller. Okay, velkommen til vores værelse. Okay. Det her det er vores gang. Allerede mere lys. No offense til mit eget værelse. Her har vi det første værelse. Med fransk dør. Wow. Så går vi ind til... Fuck, how we fucked. Så kommer vi ind til... Nej. Vi er så cooked. Så kommer vi ind til et endnu bedre værelse. Ej, det er virkelig flot derinde. Ej. Det ser endnu pænere ud på kamera end det. Nej, det er virkelig flot. Ej, faktisk godt ud. Wow, vent, lad mig lige se. Fuck, det er en god indskam. Wow, lyset her, Schütte. Wow, lyset her, Schütte. Cut the camera. Guys. Prøv lige at se, hvor fine Maja-fræs vi er. Vi er så lagt ind. Fuck, vi har taget meget med. Vi skal bare have et par måneder. Damn. Wow. Ud at spise. Vi har fundet en Asian, eller Agnes har fundet en Asian restaurant. Så det glæder vi os super til. Ja, vi glæder os Vi gør os klar. Og vi laver lige lidt makeup. Transition. Hey! We're ready to go! Woo! Hey! And the girls ready! Hey. It's currently klokken er lige nu 5:45 om morgenen. Vi skal være klar klokken 6. Og vi kan desværre ikke tage kameraet med i dag, fordi vi skal lave really crazy thing. Zipline, everything. Low-key opdatere, fordi vi har lige fået en instruktion. Eller har vi det? Hvor hun siger, you do this, and that's everything. Hun sagde den der 2 gange. Well, that's everything. Ja, så ryger du bare hen og noget. Det er så Oh my god. Fordi de vil gerne have, at now, how do I throw? You can go a little bit down. Second hand. Hej, Isha! Hej, kæft, du er sej. Jeg skal lige trække her. Up. Det er bedst, jo. Hey, Vink! Der er sådan noget beef til, det smager fuldt. Vi har fået tjekkisk mad. Jeg ved ikke, hvad tjekkisk det der er. Det er bare ris og kylling. Noget af det. For eksempel skal Nå, men du skal ikke lade noget. Gullis skønhedsklub. Skål op. Altså. Skål op og bedre til resten af turen. Ja, den skal bare pakkes. Vi kigger også bare på hinanden, når hun kigger. Ja. Don't say that. Ja, vi har 3 te.
Don't trip over a knife. Det gør vi stadig. Vi gør det i takt til indtallene. 1, 2, 3. Hello. Hey gang. Hey gang. Hey gang, vi har Lidt stresset. Vi har været afsted i 15 timer i dag. Siden klokken 6 i morges til klokken 21. Men nu skal vi ud og hygge. Nu skal vi ud og spise. Der er en, der skal spise aftensmad. I dag, der skal vi på... Vi skal på... Vi skal have slået i hovedet. Vi skal på den bar. Vi skal på isbar. Vi skal på brætbar. Vi skal på alle bar. Alle bare. Hvorfor ser du sådan noget? Jeg skal ned og bade. Ikke spørg mig, hvad det er. Hej guys. Vi venter sgu på maden. Klokken 22:45. Luther kan. Ja, hun tager tak. Hvad er for... Fuck, du kan du. Nej. Kan du holde til det? Kode eller hvad? Hey, yo, shake that ass, make it clap. Gør det præcis hvad du vil i nat. Buk dig ned, lav din dans. Hæld noget tequila op i dit glas. Du fortjener kun business-klasse. Lille booty og brysterne faste. Ikke tid til mig visse og vasse. Vil kun have det hele, vil ikke have det halve. Baby, gør din ting. Fuck. Vi har tredje til! Jager! Nu! 3 og 2, 3, 1. What the fuck? Jeg tager både telefonen og Bob. Hvor er den anden? Altså, jeg chiller hårdt. Update for the night. Vi kørte rundt på Ellevue hele aften, basically. Og det var det eneste, vi har lavet. Jeg har brugt 400 kroner. Og det var så fucking 400 kroner på at køre på Ellevue i 5 timer. Ja, vi har været ude, hvor man skal Hike i morgen. cave og rope. Ja, vi har set det. Vi har kørt på, hvor mange Alle dem her! Alle dem! Dem, der gik død, så tog vi den næste. Der gik død, vi tog den næste. Altså sådan alle her testet. Det har de, det har de. Hey. Prøv at se dem, der kommer gående nu. Fucking noob, altså. Godmorgen, gang. Den er en 10. Nej, den er ikke 57. Den er 56. Skud til Pia. Last night was probably the best night in my entire life. Yeah. Well, I mean, I agree. And tonight's gonna be even better. Not going even crazier. Tonight's gonna go crazy. I have a fucking bone. Come on. What a wild night. Mornings. No. Good morning. Godmorgen, Anton. Morgen. Og frisk. Hey vlog! Woo! Vi er lige i bagtrup. Vi har lige kørt bus i lidt tid, og nu går vi altså på en ret pæn hike, men det er altså ikke det, der er planen for i dag. Det er rimelig meget planen for i dag. Nej, men nu er planen grotte. Er det Ja. ikke? Okay, fint. Råb. Gal mig. Vil du virkelig gerne have det med? Jeg skal redigere. Nej, det er noget andet, jeg lige tænkte.
vi kunne snakke om, det var worst lighter incident. Look at him! Nej. Han er sådan Fuck. Min fod. Så Yes, content. Fuck. Er du okay? Er vi ikke en farve? Er vi ikke grøn, gul eller rød? Hvilken farve er vi? Hvilken farve er vi? Fuck, det er sindssygt det her. Altså lige, hvad så? min ryg. This is crazy. Oh my god. At gå rundt her i hulen. Det er crazy. Drak, hvis på næste trin er der ikke. Ej, du skulle heller ikke komme igennem der. Skinny bitch. Skinny bit. Nej. Det er en video, men ja. Så klatrer vi lige en lille tur. Det er skørt. Hun er expedition leader. Hey. Se udsigten. Wow. Altså, der er så smalt, at man skal ligge på ryggen. Så skal vi kravle op her. Hey, fra hold 3 her på Cave-ekskursion. Ikke? Smil ned. Det er lige til vloggen. Hej vloggen. Og nu kommer der altså lidt noget udfordrende her. Wow. Morfar, jeg er helt okay. Igennem den der kløft derinde. Nu er vi kommet herop. Nu skal vi kravle op af det her ræb her. Skal vi videre op, tænker jeg. Den. Nej, den vej. Nice. Var det med i vloggen? Så har jeg lige Skal du have hånd? Jeg tror også, hun er ret fedt billede. Jamen, fordi jeg Har I brug for hjælp? Ja, nok. Ja, til at vlogge. Det her er sindssygt. Det er sindssygt. Det er sindssygt. Vi skal herop. Prøv at være på den her. Det er sindssygt. Det her. Jeg laver planken. Det er kun Jeg vil gemme jeres strengths. Ja, jeg vil også gemme mit strength. Jeg går op nu. Kakao. Han har den her. Er der flere? Hej vloggen. Vi mangler et stykke... Vi har faktisk ikke fundet noget af det, vi skal. Det har vi lige glemt. Og vi mangler noget kort. Vores guide er lidt opgivende. Han kigger lidt på os sådan... Han kigger lidt på os, og så er det sådan... Så spørger vi, which way? Du kan ikke sige det på engelsk. Fail? Kan vi lige aflæse? Ja, jeg kan godt aflæse. Fuck, bro. Der er den der. Tom, we did a thing. Der var en anden her lige før. Og kæft, Tom, han bliver skuffet, når han ser på os. Altså, hvis I ser videoen på vloggen, Ja, vi var ved at dø i 30 år. det sidste, det var endnu smallere. Hey, bagtrup. Ja. Hey gang! Jeg synes, at vi skal fortælle vores lille sjov storytime. Men lad os lige finde gerningspersonen. Louise! Louise, vi har... Du skal lige fortælle vloggen. Look at this view. Jeg er lige blevet pranket for hårdt, det sagde jeg. Hallo. Anton Skov og Karl. Der er jo sket sindssyge scener. Kommet rigtig tæt på hinanden. Jeg har spillet den skide godt, jeg har. Ja, efter Enzo og Lugi blev leaget, så har vi tænkt, at vi skulle ud og føle naturen lidt. Så nu er der hej. Er det ikke mega Hej vloggen. Hey, vi er kommet. Det er simpelthen... Det er crazy. Vi kan se hele et smukt syn, og der snakker jeg selvfølgelig om det her. Vi kan se Ejderbanen derovre. Ja, vi har 3 til!
Ja, og så sådan en hønsesuppe, kind of thing. Det var virkelig Og nu tempo på, det er et træningsprojekt. Sorry. Altså pigerne, de går jo bare og hyggesnakker, og det er fandme ikke en hyggetur det her. Vi er jo på studietur, det er trekking, og det er træningsprojekt, så det får de fandme også at vide. Tempo, Christina! Kom noget på kur. Vil du have en hånd? Nej. Okay. Hun er selvstændig. Er selvstændig? Ja, hopper du. Okay. Færdig! Bussen er lige stoppet, fordi vi mangler nogen. Vi har lige glemt nogen. Hvad kan der være så irrelevant? Vi har glemt. Vi har sgu lige kørt. Så blev man lige glemt, hva'? Hvordan kan I glemme os? Vi er 5 personer. Hvordan kører I bare? Altså, jeg har lige sat mig herop, så vil jeg lige gå ned. Nej, vi sidder egentlig på plads jo alle. Men hvor er Bastian? Det skal da være lukkes. Så er vi altså faktisk hard rock i med en ulovlig drink i hånden. Det er ulovligt, okay. Vi er klar. Er vi der? 3-10! Så har vi fået vores burger og ting på en meget katastrofeaften, men hey, vi er her. Ja. Der har virkelig været mange... Ja. Vi er blandt andet blevet stoppet af Popo. Champagne, kom spis, top til tå, du kan føle dig fin. Drop top, Benz, like kogt i bil. Og fortæl, hvad de fantasi. Fortæl mig, hvad de fantasi. Vi er kommet ind. For epic! Og det bliver episk, det her, det gør det. Can we go to VIP? No. We're not VIP. Not VIP? Are you sure? Oh, but it looks fire. Tomorrow. Are you sure about that? Tomorrow we come for Yep. VIP. Yeah! Han vil have os. Gutter! Vi var næsten i VIP. Fucking ligeglad ham der. Han var fløjtende med dig. Oprigtigt, det giver Han var fløjtende med dig. Ja, det var lidt uheldigt. Uheldigt. Jeg hørte så meget flip. Altså, jeg forstår ikke, hvad det er, der horribelt bag. Jeg må ikke komme ind på The Flex, fordi jeg har klipklap på. Det samme er jo sket for Louise. Umuligt, hun sagde ikke. Hvad? Det samme skete for Louise for 5 timer siden. But now she's wearing shoes. Ja, hun ville så gerne Nej, det er helt normalt i Danmark at have det på. Ja. Vi er ikke i Danmark. Okay. This is my man. Jeg skal nok køre. Okay, er vi klar? Could we not use this one? Time's it. The time is about 4:12 in the morning, mate. Ja, jeg står her. I er busted. Now we're eating. Lars kyssede med CEO Peter i går. Var det ikke Lars? Han var CEO Peter. Det var CEO Peter. Han hedder ikke Lars, han har gået på Neptun. Hey gang, så går hun altså i Prags gader. Men der er blevet shoppet en lille bitte smule. Det kan være, der kommer et haul. Maybe haul. Maybe. If you want to like and subscribe for haul. Fuck Popo. Hvor er det? Fuck Popo! Anywhere else I'd be 10. Is it my... Ej, hvor hun en taber. Ej, der er politiet. Popo. Vi skal lige se lidt af en trailer. I don't know. Popo. Jeg lukkede lige ind. Popo. Vi venter på, at vores bus kommer, og vi skal hjem. Kan vi lige tage den op og så i mig?
Hey! Og det er faktisk lidt bemodigt. Altså, jeg er lidt ved trist. Det var faktisk sygt. at fælde en tår eller to. Det har været, Det har været så godt. Det har været sådan en god tur. Tung, så hurra, vi på tur. Hop i den bus, ingen lurer. Folk snakker trille, hun bliver sur. Folk, der snakker videre med min bror. Hey, Loggen, hvordan skal jeg overhovedet starte? Nå, altså, hvordan skal jeg? Nej, det går okay, og vi er på vej hjem, og alt er godt. Og så kører vi ind i skilt. Og så kørte vi ind i et skilt, og så gik alt virkelig dårligt. Et lille bump på vejen, en lille bump på vejen. Eller hvad? Net. Ja, så nu holder vi sgu ind til siden, og det gjorde vi også for... Altså, roden sprang. Ja, og man kunne høre det der bang. Så vi chiller. Så vi chiller. Vi kan spille så meget partners nu, at vi bliver helt sindssyge. Take over, Easter. Det er hun. Hey, Ragan! Det er lidt presset stemning her til morgen. Hvorfor er der presset stemning? Jeg synes bare, at virkelig hyggelig stemning. Der er faktisk en mega hyggelig stemning. Jeg kan ikke lige komme på. Thank you. Jeg har kørt ind i et skilt her den anden dag, så nu har jeg fået kæmpe blød mærke på mit ben. Vi ser, så kan jeg godt tage bukserne af. Vi er endelig kommet i Danmark, og klokken er lidt over 8, så vi er snart på Favrskov Gymnasium. Ja, 2,5 timer. Finder tid og sted, hvis du går med. Der hvor alting blomstrer, løber ud.